Ladies and gentlemen, velkommen til Contraband Police Simulator. Welcome to Arkadistan. Ja, det skal jeg nok lige vurdere, om man får lov. Hvad fanden? Velkommen til Nyse Simulator. Jeg skal nok lige vurdere, om I får lov til at komme ind i det land her, okay? Jeg er grænsepolitiet. Johnny til det, Jesus, og jeg har fået en ny opgave her. Prøv lige at tjekke. Er du vågen, eller hvad? Prøv at høre, jeg går ind og tager mit dodo, siger brup, brup, telefonen ringer. Så konstabel Maximov. Jeg har brug for, at du fatter lidt mere end Minimov, okay? Er du vågen, eller så... Stabber dig, mand. Jeg stabber dig. Okay, så er der lige styr på min medarbejder. Han skal lige holde posten, imens jeg går ind og tager den her telefon. Min dodo, siger brup, brup, lad os se. Pick up the phone. Ja, hallo? Der er en forræder. Gavrilov. Nej, vi har en forræder iblandt os. Vi har fået faxet en forræder iblandt os. That is crazy. Så vi har en forræder iblandt vores politirækker her. Det er tyst det her, okay? Du siger ikke en skid, Minimov. Kan du fatte det? Okay, så vi har økse, vi har gun. Vi har det, der skal til. Hvad er det, der skal til for at klare jobbet? Har du hørt noget, mist? Hvad for noget? Konstabel Septin, nu slapper du af. Jeg skal ud og finde en mulig forræder. Det er faktisk serious job, det her. Hvor fanden tænder man det her lort? Lights on, start engine. Vi ses! Der er en forræder iblandt os. Og jeg tænkte mig at fange det dumme møgsvin, mand. Han skulle åbenbart gemme sig over ved Vlad's Tools. Og der er ikke driftkit på den her. Så vi skal derned til Vlad's Tools. Og så skal vi se, om vi kan fange ham af forræderen. Ladies and gentlemen, like nu for helvede i satan den her video. Hvor svært kan det være? Like the piss, man. Kan jeg egentlig komme ind og købe noget ammunition inde i Vlad's Tools, før vi lige sådan følger efter ham der? For jeg mangler faktisk. Jeg har sådan 12 skud til min pistol eller sådan noget. 13 skud. Så det er ikke så godt. Men jeg kan nok ikke få lov til at gå ind og købe ammunition. Fordi jeg skal vel holde sådan lidt på afstand og skygge ham. Han skulle i hvert fald hænge ud her. Det kan være, at han fører os til nogle af de der oprører. Repeller. Lad os se her. Det skulle være lige hernede. Her. Yes. Her der er sawmillen, hvor der bliver saven og træ. Der må grinde nogle kvister og nogle kæppe. Okay. Så here we go. Skal vi... follow Gavrilov. Vi skygger ham. Jeg tror lige, vi slukker lyset her. Lights off, baby. Han er mistænksom. Vi kører lige lidt tilbage. Vi har slukket lyset. Kan I se ham? Han er mikro lille på skærmen, I know. Men vi bliver nødt til at holde afstand. Kører han den her vej? Okay, det gør. Jeg skulle lige sige, at han kørte den her vej, så er det helt på spanden, så kan jeg ikke holde afstand. Okay, lad os skynde os efter ham her. Vi må ikke tabe ham af syne. Hvad laver han? Hvad laver det dumme møgsvin, mand? Han er forræder. Lad os holde vores afstand. Vi har slukket lyset på bilen. Vi skygger ham. Hvad har han gang i, det dumme forrædersvin? Vi har altså fået noget intel om, at han skulle være et dumme forrædersvin, ham her. Så lad os prøve at følge efter ham med Gavrilov. A.K.A. Stikkersvinet. Stikkersvin. Du er af sengen, som du ligger i. Du vil altid være helt til grin. Futtet af et lag af benzin. Sådan det. L.O.C. Nihon. God gamle dage. Hvor langt er vi lige ved at være henne? Nu kører vi sgu da snart op til politibasen. Der går jeg da ikke for som at han gider hænge ud, hvis han er sådan en stikkersvin. Hvor er han på vej hen? Prøv at tænke, hvis han kører sådan til det der oprørernes hovedkvarter. Det ville være noget rigtig lort, jo. Og han bliver mistænksom! Wow, bak. Hvorfor bliver han så mistænksom? Wow. Er han holdt ind til siden eller et eller andet? The target is too far! Jeg håber virkelig, at han drejer til venstre. Wow, han holder ind til siden. Bak. Okay. Hvad nu? Han er gået ud af bilen. Vi går ud af bilen.
fanden han går ud i skoven? Hvad laver han? Det der røvnøjeren, hvad laver han? Han er ude midt i skoven midt om natten, hvad fanden? Ej, det er jo et gyserspil det her efterhånden. Hvad fanden laver han derude? Skal vi nok have en spil og bare køre væk GTA-stil, eller hvad? Okay, lyden den er alt for creepy. Jeg bliver nødt til at skrue lidt ned her. Det er alt for creepy for mig. Okay. Oh shit. Oh shit. Oh! Jeg var så tæt på at blive spottet. Oh my god, oh my god, oh my god. Hvad laver han? Ej, han var så tæt. Så I, hvor tæt den der røde bare var på at komme helt op i toppen? Det var helt sindssygt. Altså, hvor langt ud i skoven skal han? Hvad laver manden? Åh. Gem. Bag træet. Nej, hvad? Hvad laver manden? Hvad er det? Hey, hvad er det? Det var sådan en hegn, han gik igennem her. Hvor er han på vej? Hvor er vi overhovedet? Vi er midt ude i skoven et eller andet sted. Og hvor er det, han går hen? Han gik igennem her, ikke? Igennem hegnet. Han kigger. Jamen for helvede, mand. Wow. Han bliver ved med at kigge tilbage. Det er som om, han godt ved, han kan høre lydene. Der har vi ham. Han æder med mig langt væk. Altså, hvad gør jeg her? Hvis vi passer på ikke at komme for tæt på ham. Altså, vi er midt ude i ingenting. Hvor langt skal vi lige ud i den her skov, mand? Bliver jeg træder i en bjørnefælde lige om lidt eller et eller andet? Det er jo røvnøjeren, det her. Hvis han vender sig op og kigger lige om lidt, så får jeg nøjeren på. Fordi jeg er lidt for tæt på, tror jeg. Jeg kan nærmest kun se lampen, han går med. Det er sådan en olielampe, er det ikke? Det er sådan en rigtig old school. Hvis han vender sig om nu, så er jeg på den. Oh my god. Hvor fanden er han henne? Er det seriøst oprørendes... Han går ind i det hus der. Damn. Det er oprørendes bas, det her, tror jeg. Altså, han lukker ikke døren efter sig. Betyder det, at han kommer ud igen? Konfronterer ham. Okay. Hvad fanden er det her for et hideout, mand? Der er gang i brandovnen og alt muligt. Hvad er det her for et sted? Hallo? Hov. Du kan komme ind, jeg har ikke våben på mig. Så han vidste, jeg kom. I don't think so. We need to talk. Ja, det tænker du. Vi skal vel snakke rimelig meget. Du kender ikke hele sandheden. Okay, hvad er sandheden? Er du stikkersvin, eller hvad? Akarov. Jeg vil bare gerne have frihed og demokrati. Okay, men if, altså hvad? Men hvad er det for noget frihed og demokrati, du gerne vil have? Blodnævegruppen vil gøre hvad som helst for at redde det her land. Du kan blive ved med at adlyde regeringen, dumme kommunister, eller du kan joine os, blodnævebanden, og redde landet. Wow. Så han er medlem af blodnævebanden. Så vi kan vælge at arrestere, vi kan vælge at release. Lad mig lige prøve at vise jer the choices her. Vi kan arrest, vi kan release. Hvad med at vi arresterer dig? Dit fede stikkersvin, mand. Du laver en stor fejltagelse, min ven. Er du sikker på det? Gavrilov, han kender sin skæbne, men han modsiger sig ikke hans arrestering. Hele vejen på vej hjem til politibasen er I begge to stille. Og du bliver ved med at gentage de ord, han sagde til dig i dit sind. Da I ankommer,
så er forræderen hilst med så bliver han hilst på en rigtig måde af hans tidligere venner. Det er altså politiet, der lige giver ham en ordentlig tur her, fordi han er en stikker. Jeg har taget regeringens side, ja. $400. Og det fortryder jeg altså ikke. Jeg kan ikke købes for penge. Det kan jeg, men der skal rigtig mange til. Alright, Gavrilov. Dumme stikkersvin. Screw that guy, man. Screw that guy. Det var altså lige den første mission her i dag. Jeg var sikker på, at den skulle udvikle sig til gunfights og det ene og det andet. Det ender ret fredeligt. Så det er jo godt nok. Men i morgen er en ny dag, og vi skal ud og fange møgsvin ved vores grænseovergang her. Vi skal inspicere bilerne grundigt. Og lad os bare få åbnet op for de her mofos. Kom ind med jer. Alright. Kom nærmere. Men jeg har en høretyv, så hvis jeg var jer, ville jeg passe en lille smule på. Vi har sådan en lommelygt. Og en UV-lygt. Gemmer du noget inde bag øjnene, så skal du sige det. Okay. Hvad med dine ører? Smutter du noget pis? Hvad med op i røven? Smutter du noget ind i... Jeg skal nok finde det, hvis der er nogen af mofos, der smuler noget. What the fuck? Din mor! Han smuler din mor! Så du det? Din mor står lidt af en fed ko, man. Okay. Lad os lige se, om det her er. Vi beholder hørtyven fremme for at etablere dominans. Newcomer. På en tidskan, lad mig lige tjekke tavlen, om der er nogle newcomer data her. En af vores informanter har noget information om, at der er en 52-årig gammel chauffør, som smugler. Okay, du er ikke 52, det kan jeg ligesom godt se. Men jeg vil gerne lige have dine dokumenter, dit dumme møgsvin. Mm-hmm. Du hedder Masnur Adayev. Okay, matcher navnet, det gør det. Hvad med dit pasnummer? Er det også korrekt? Det er det. Du kommer fra Kingdom of Erkai. Venlig. Fordi at der er altså et skriv her. Her. Citizens of the Kingdom of Erkai må ikke have gods med ind i landet. Kan du fatte det? By the way, der står også, du havde 2 køer. Hvad sker der for det? Der er jo 1 ko her. Skal vi lige pakke den der ko ud? Okay. Gemmer du noget herinde, eller hvad? Hvorfor står der på din liste, at du har 2 køer, når du kun har 1? Skal vi lige tjekke, om koen den smuler noget her? Det kan jo godt være, den gør. Oppe i... de har brugt en handsk til lige at... prøv at høre her, buddy. Den er helt gal med dig. Du kommer fra Kingdom of Akai, og I må ikke tage gods med ind i landet, fordi det er et kendt smuglersted. Og så vil jeg faktisk også lige tage inspektionsrapporten her. Din cargo-list, den stemmer ikke overens. Der står her på din cargo-list, du har 2 køer med. Det har du ikke, medmindre din mor også sidder i bilen. Der var kun 1 ko. Kan du fatte det? Hvad med billedet? Du har en hat på der. Det har du også der. Det er godt nok dig. Okay, got it. Dit pas, det udløber december 81. Så det gør nok. Og din ting her, den udløber maj. Er det ikke også godt nok, eller hvad? Jo. Okay. Så alt er godt på nær din cargo list, buddy. Du har kun 1 ko med. Du påstår, du har 2. Og ud over det, min kære ven, så må jeg altså ikke lukke folk ind fra Kingdom of Akai. Det må jeg ikke lukke ind med gods, fordi det er bare et kendt smuglersted. Beklager, buddy. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig, at du også lige kommer ud af bilen. Jeg kan også handle med dig. Okay. Kunne du tænke dig at købe noget af mig? Nej. Bag of potatoes. Prøv at høre her. Du kan beholde dine kartofler, mand. No problem. Okay, du er meget høflig, hva'? Jeg ved, hvorfor du er så høflig. Det er ikke nødvendigt. Okay, jeg skal nok afgøre, hvad der er nødvendigt her, okay? Hvis ligesom vi kan finde nogle slangesymboler, noget gang. Om der skulle være nogen her omkring, som gemmer et eller andet. Okay. Altså, hvad er det, der stikker op her? Er det sådan et dæk, eller hvad fanden er det her? Det er simpelthen motoren. Gemmer du noget ned i den, dit lille stikkersvin? Ej, det ved jeg selvfølgelig ikke. Ej, det er heller ikke i orden. Jeg ved selvfølgelig ikke, om du er stikkersvin. Men prøv at høre, jeg bliver nødt til at gå grundigt til værks. Det håber du kan forstå. Prøv at høre, du må gerne gå ind i bilen igen.
det er så fint, makker. Og så vil jeg lige fortælle dig, hvad der kommer til at ske nu, okay? Jeg skal lige fortælle dig, hvad der kommer til at ske. Enten så prikker jeg nøglen ud med den her høretyv, eller også så accepterer du... Hov, vi skal lige have hans last tilbage i bilen. Prøv to sekunder, jeg laster lige din mor igen. Eller det gør ham her, fordi det er simpelthen... Altså... Det er over min paygrade, det her. Altså, det må dem, der får lavere løn, gøre. Jeg har ikke tid til at laste den der fede koda. Okay, nu skal du høre her. Øksen, den skal du ikke tage dig af. Det er bare for hyggens skyld. Men vi er færdige. Du kommer ikke ind, fordi du er fra Kingdom of Akai. Din cargo-list er heller ikke i orden. Og vi har også entry regulations her. Du må simpelthen ikke komme ind, på grund af du er fra Kingdom of Akai. Så denied. Men så er det det. Altså regler er regler. Kingdom of Akai må få, og de kommer ikke ind her med gods. Fordi det er en kendt smuglerregion. Jeg kan jo ikke vide, om du har proppet AK-47 ind i den der stakkels kos mave. Og smuler dem ind i landet, vel? Get out of here! Se pengene rulle ind. Woo! Og vi blev forfremmet! What? Fra nu af kan du kalde på Vlad? Så kommer han med hans redskaber. Ham der er forhandleren, kommer han simpelthen med redskaber nu til os, hvis vi beder ham om det? Sindssygt. Okay, god start. Vi skal lige have hørt tune tøjnene her. Vi skal også lige huske på ham, der er den 52-årige, som vi jo godt kan støde på. Speaking of, kunne han være 52, ham der? Lad os lige starte med lige at... Hvis jeg finder et eller andet herinde i motorrummet, ikke også? Hov, den skumle musik begynder. Det er tegn, det er tegn, det er tegn, det er tegn. Har du noget imod, jeg lige kigger ind og ser, hvad fanden der foregår herinde? Hæ? Har du noget imod det? Der er ingen slanger eller noget. Der er ikke noget slangesymbol med UV-lampen. Altså, det ser jo egentlig sådan rimelig fornuftigt ud. Det er også en meget lille kogekombil. Man kan jo ikke gemme noget i sådan en lille kogekombil. Hvad kan du smule? Måske lidt salt? Det er jo så lille en kogekombil. Men prøv at høre. Stemmer dit stemmer ansigtet? Hvad? Jeg synes ikke, han ligner sådan super meget, men jo. Navnet matcher, passportnummeret matcher. Jeg tror bare, vi kører ham her igennem. Du udløber der, bum bum bum. Og du udløber der, bum bum bum. Alt er godt. Ja, du har ikke noget cargo med. Jeg tænker faktisk bare, at du får lov. Min fin mand. Jeg kan ikke lige se, hvor du skulle gennem noget. Tror jeg nok. To sekunder. Nej. Altså, jeg tror umiddelbart, at du er clean. Så tak for det. Tak for det. Du får lov til at komme ind, og så håber jeg selvfølgelig bare, at jeg ikke har overset noget. Men jeg skulle nok ikke have lukket den. Sorry. Nu skal du ikke skuffe mig, fordi jeg kan huske dit ansigt. Jeg er ligesom en elefant. I never forget. Så hvis du tager røven på mig. Please get out of the way, ja. Please. Flyt dit ansigt, så ikke den bliver ramt af det her, når der økser her. Det er, hvad jeg siger til dig. Tak skal du have. Fuck, 130! Hvorfor? Nej. Han var fra Kingdom of Akai. Jeg har lige bustet en fra Kingdom of Akai, og så den næste, der kommer, og ham lukker jeg igennem, uden overhovedet tjek, hvor han er fra. Der må være nogen derude, der sidder og råber af deres skærm lige nu. Og det beklager jeg. Men I skal også tænke på, bare det at en gaming-serie kan få jeres følelser i spil, det må være insta-like lige der. Jeg lover, at jeg ikke gør den samme fejltagelse her, fordi jeg tjekker hans papir, og så siger jeg, er du for Kingdom of Akai? Det er han! Det er han! Perfekt. Min familie er i fare. Jeg bliver nødt til at komme igennem her for at betale min gæld, ellers så kan det være, at min familie dør. Please luk mig ind. Og det er jeg lidt ked af, Pavel Subkov, men din familie er jeg faktisk ligeglad med. Så lad os lige prøve at tjekke her, expiration date, holder det? Det ser faktisk ud som om, at alt paperwork er godt, på nær, at du er fra Kingdom of Akai, min gode mand. Og hvad stod der her, du har været med? Du har sand med. Et stykke sandkorn. Der er lidt mere sand her, vil jeg sige. Der er masser af sand her.
Og det kan vi ikke tage ud, eller hvad? Vi må ikke flytte sand. Hvad hvis der ligger et lig herinde under sandet? Det synes jeg er lidt sus. Er der nogle slanger her på væggen? Men anyway, han er fra Kingdom of Akai, så det er GG. Han må ikke komme ind uanset. Jeg laver ikke den samme fejltagelse igen. Han har busted taillight her. Måske fordi han har været oppe i en skudduel med regeringen. Who knows? Okay. Vi undersøger lige grundigt her ved dækkene. Her er de altså tit slemme til at gøre alt muligt. Hvad med her? Vil du ikke nok være sød lige at gøre noget her? Okay. Hvad siger vi? Gemmer du noget hernede i motorrummet? Heller ikke. Okay, du har været grundig. Det vil jeg give dig. Du har været grundig, min mand. Very grundig. Nej, men den ser ud til at være clean. Men jeg bliver stadigvæk nødt til lige at foretage en sidste ting, hvor du lige skal ud. Jamen, det er ked af. Er du gammel? Okay, ja. Men derfor kan du vel godt holde til at gå ud af en bil. Men prøv at høre, det der kommer an på, det bliver bare nødt til at sige til dig. What the fuck? Ja, det vil jeg rigtig gerne lige tage. Jeg skal bare lige have lov til at gøre det her færdigt. Nu er jeg ligesom i gang med ham her. Ja. Inspection done. Du må ikke komme ind på grund af entry regulations denied. Thanks, snakkes. Alright, og så tager vi lige imod den der. Nej. Shootout. Our informant has reported on the upcoming attack of Obarankov's gang on the police station. Jeg får $800. De vil angribe politistationen. Fik jeg lige minus 130. Hvad? Nej, det nejede jeg ham ikke. Hvad sker der? Loading screen of death. Der er slørede billeder her. Hvem er det, der popper op her? Ja, det nejede godt nok ham, der er access. Gør ikke det? Hvad fanden sker der? Failed? Hvad? Det nejede jeg ikke lige ham der, eller hvad? Eller hvad? Trykker jeg forkert? Jeg skal have en politibil under alle omstændigheder. Jo, det nejede ham sgu da. Nå, vi... Okay, det var en gammel pop-up, der kom. Okay, lad os se. Penge. Please, penge. Yes! 130! Så den var god nok. Den nåede vi lige at få med. Oh shit, hvad? What the fuck? Hvad sker der? Jeg er faktisk rimelig træt. Vi har kun 5 minutter til at komme derhen. Og så er der altså shootout på politistationen. Vi har simpelthen fået en informant, der har fortalt os om, hvornår det næste angreb på politistationen kommer. Jeg har bare ikke rigtig nogen bullets, man. Så jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal hjælpe jer. Go. Det er nice nok, at jeg får $130 i stedet for 100 for at få folk igennem, hvis jeg giver dig rigtigt, fordi at jeg har fået en ny rank. Ny level. Og så i stedet for at kalde... Au, for helvede. Og så i stedet for at kalde på ham der Vlad's Tool, som jeg kan købe ting af, så kan jeg åbenbart kalde ham over til grænseposten nu. Jeg ved bare ikke lige, hvordan jeg gør det. Åh, det var da dejligt. Er jeg kørt for langt, eller hvad? Ah, nej. Yikes. Go. Help your squad eliminate the threat. Hvad sker der? Hvor er det henne? Oh, you kill... Nej! Jeg kørte en politimand over! Nej, last checkpoint. Nej, altså den der sølle lille lyd, han sagde. Nej. Den der sølle lille lyd, han sagde, var bare sådan. Ej, hvor skidt. Hold kæft, en idiot jeg er. Jeg kom til at køre en betjent over, og så tabte jeg bare gamet instantly. Jeg fik også minus 500. Hvorfor får jeg egentlig minus 500, hvis at man alligevel bare taber spillet? Så det er jo ingen grund til. Altså, det er sådan en dobbelt slap i ansigtet. Ja, du får minus nærmest alle dine penge, men du taber også lige spillet. Men det gør du først efter, vi har taget dine penge. Bare sådan en dobbelt slap, fordi hvis man har tabt spillet, så kan man jo ikke beholde sine penge alligevel. Hvad? Slap af, mand. Nå, det var ikke så godt. Ved I, hvorfor jeg kørte derind? Det var faktisk, fordi jeg tænkte, at jeg ville prøve at køre the bad guys over. Fordi jeg tænkte, hvis der var virkelig mange bad guys, kunne jeg så ikke bare køre dem over med bilen?
Og det kan man. Man kan i hvert fald køre sin egen over med bilen, så jeg går også ud for, at man kan ramme bad guysene. Fordi jeg har ikke ret mange skud. Jeg har vist, jeg tror, jeg har 8 i magasinet, og så har jeg 4-5 kugler til overs. Så jeg har ingenting. Altså, hvis de er 10, der kommer fra en bande, altså hvis ikke mere, fordi de angriber politistationen, ikke? Så de er nok mange. Altså, det ville være helt skrald for mig at skulle prøve at forsvare. Så derfor så tænker jeg, at det kunne være, at jeg bare kunne køre nogle af dem over. Men det kan jeg så ikke, når politiet de ligesom går i vejen her. Med mindre jeg kan få lov til sådan at køre min... Hvis jeg venter på, at de går forbi dem der. Enemies left 2! Prøv nu at se der, mand. Det er jo helt smadret, så mange de er. Ej, nej. De er mange. De er godt nok mange. Men hvad nu hvis jeg på en eller anden måde... Ja, let's go. Jeg spotter en enemy. Enemy spotted! Det gør jeg fandme! Nej, han er bag klipper! Jeg kan ikke gøre det, når han er bag klipperne! Satans! Jeg bliver nødt til at gå ud. Headshot! Oh my god, de er mange! Jeg har næsten ingen skud, mand! Vil du ikke lige give mig bare lige lidt plads her, mand? Du fylder det hele. Ej, jeg rammer. To skud, der ikke rammer. Headshot. Jeg har ikke flere skud. Oh my god. Oh my god, hvad var det? Holy balls, mand. Hvad var det? Hvad fanden var det? Det var en håndgranat. Oh my god. Okay, presset. Nej, jeg vil have kørt dem over. I kan godt lige lade være med at... Altså, jeg har noget ammo, please. Det er en politistation. I må sgu da have noget ammo. Wow! Hvorfor har de granater? Hvad fanden sker der for de her granater? Jeg har en høtyv. Jeg er ikke bange for at bruge den. Wow. Hvad gør jeg? Jeg gemmer mig bag bilen. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Hvad gør jeg? Jeg skal prøve at se, om jeg kan mile en af dem. Hvis jeg kan løbe over og flanke dem. Au, for helvede! Hvis jeg kan flanke dem, så kan jeg mile en af dem måske. Er man en øks? Hvad fanden gør jeg? Vi flanker dem. Det er faktisk frækt, det her. Det er faktisk lukkig frækt, det her. Johnny, hvor du vil! Stop ham! Gør dem! Hvor er jeg sindssyg. Jeg er faktisk lukkig sindssyg. Ej, hvor er det sindssygt, Johnny. Godt spillet! Jeg tror lige, jeg er død. Død jeg? Eller flækker jeg ham? Jeg flækker ham. Holy shit, man. $800, baby! Ej, jeg må ikke loot dem. Øv. Jeg må ikke engang loot dem. Hvad fanden er det for noget? Det var sindssygt, det der. De forstår fandme at få noget excitement ind i de her missioner. Altså, jeg bliver sådan helt angst. Nå, tak for det. Godt arbejde, gutter. Godt arbejde. Vi snakkes lige ved. Godt arbejde. Back that ass up. Alright. Det var her, jeg kom fra, var det ikke det? Sådan noget her. Whoop. Yeah, buddy. Der er nyankomne ved din grænsekontrolpost. Kom tilbage og fuldfør dit arbejde. Ja. Jeg skal nok. Vi skal lige huske på, at vi har 0 kugler. Altså, vi har ingen kugler overhovedet. Så vi er lidt på den, i tilfælde af... Jamen, for eksempel, hvis der kommer et bandemedlem ind igennem vores grænsekontrolpost, som vi nægter adgang. Altså, de plejer at have våben på sig. Og så står jeg der med en høtyv. Den er selvfølgelig altid klar til lige at prikke øjnene ud på. Med dem, med den, på dem, med ved siden af dem. Min høtyv er jeg klar til at prikke øjnene ud af dem med på ved siden af. Dansk. It's hard. Okay. We are getting closer to the border patrol post. Lad os lige parkere den her satan. Da du siger brup. Hvad laver ham der egentlig? Altså, jeg synes simpelthen, du skal til at lave noget snart. Kan du i det mindste reparere min bil, mand? Consider it done. Boom. Good job. Var det gratis endda? Den var måske ikke rigtig blevet ramt. Welcome back. Jo tak skal du have. Jo tak.
Jeg skal lige vide, hvordan jeg kontakter ham der Vlad, fordi vi skal simpelthen have noget armor. Vi skal have nogle rifler, vi skal have noget lækkert. Hvad hvis vi ringer til ham? Vlad's tour called for supply. Det koster $200. Nej, hvor sindssygt. Så hvis jeg betaler $200, så er jeg fri for at køre derhen. Så kommer han bare med sin supply wagon her. Ej, det er fandme da big time bowler. Jeg har lige fået 800. Okay, Vlad, lille hyggeshop du har her. Med maskinpistoler på væggen og alt muligt. I like it, Vlad. Der ligger knive og økser og alt muligt. Okay, du hygger. Hold kæft, du hygger, Vlad. Okay. Jamen, hvad er vi ude i her, Vlad? Jeg tænker, jeg skal have noget armor til min pistol i hvert fald. Ikke? Kan du følge mig? Kan du følge mig? Vi skal have noget armor. Det koster kun $10. Og vi skal bare have noget armor her. Det skal jeg bede om. Det skal jeg bede om. Det skal jeg bede om. Hvad koster en shotgun? Koster 700. Submachine gun koster 1300. Den er sat med sej, man. Vi skal bruge alle vores penge på en submachine gun. Det tænker jeg lidt, vi gør. Bare fordi vi kan. Er det ikke rigtigt? Bare fordi vi kan her. Bum. Nu har vi så heller ikke mere. Men kæft, det er sejt. Vi kan godt køre her. Alright. Let's go. Så her har vi pistolen. Piu, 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 piu. Vi har 56 skud i alt til den. Så har vi den her. Oh my god. Ej, nej, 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 nej. Altså. Stakkels bandemedlemmer, der prøver at komme forbi mig nu. Holy hell, jeg kommer til at sprøjte nogle huller i dem. What's up with it, boy? What's up with it? You got a problem? License and registration, please. Jeg håber, alt er i orden, ja. Du har i hvert fald behåret fingre. Det er det, jeg håber. Nu snart lige barberer lidt. Min familie er i far. Jeg bliver nødt til at tage den her rute for at betale min gæld af. Det har jeg hørt før. Mr. Kingdom of Akai. Mester, sig mig gang, er det den samme? Det er sgu da ham der Pavel Subkov igen. Hallo? Det er sgu da ham igen nu. Okay, vi er lige nødt til at tjekke hans alder. Han er 43, så han er ikke sådan super farlig. Alright, alt ser godt ud. Du har sand med, men du får Kingdom of Akai, så jeg må ikke lukke dig ind. Ham med ham har vi jo taget. Så ja, vi kan lige så godt bare sige nej med det samme. Jeg har ligesom fundet ud af, at du ikke må komme ind. Så vi snakkes. Jamen, har du problemer, for så må du bare lige sige til. Jeg har noget her, der kan løse alle dine problemer. Lynhurtigt. Hvis du har et problem, jeg har noget, der kan løse problemet. Lige her, lige her. Prøv bare at smil. Smil til fotografen. Det tænker jeg nok. Spasser. Boom. 130. Easy. You will get promota. Hvor kan jeg egentlig se min egen level? Jeg har ingen idé. Kan jeg se den herinde? Hvor kan jeg se mig? Hvor er min inventory? Jeg har ingen idé. I måske. Det er mit inventory. Så ved jeg det ikke. Er det nu også en god dag? Ja, dokumente. Er det nu også en god dag? Nu kommer. I'll decide that. Du hedder Edil Kasimomonoko-Molotov cocktail. Det lyder allerede der lidt sketchy. Nej, du er fra Kingdom of Akai. Men du har ikke noget gods med til gengæld. Du har ikke noget gods med. 26. Så du får Kingdom of Akai, men du har ikke noget gods med. Så derfor må du egentlig godt komme ind. Alt ser godt ud. Billedet checks out. Hvis ikke du har gods med, må du sådan set godt komme ind, selvom du er fra Kingdom of Akai. Hvad sagde du? Er der problem? Okay. Så okay. Hvis ikke der er noget gods, så må du sådan set godt komme ind. Altså det er kendt, at de der Kingdom of Akai mofos der, de har det med at smule lidt. Men jeg er lige sikker også, at du ikke har gemt et eller andet lort hernede. Okay, jeg tjekker dækkene. Bum bum bum. Jeg kommer også lige ind og kigger. Men det er bare fordi dem fra Kingdom of Akai, vi har lidt en dårlig historik med dem. Det håber jeg du er okay med. Okay, det ser sådan set fint ud. Det ser jo sådan set fint ud. Okay. Jamen tak for kigget. Det
Det ser ud som om, at alt er fint. Du er fra Kingdom of Akai, men du har ikke noget gods med, så derfor må du godt komme ind. Yes. Held og lykke med det. Held og lykke med din familie. Mener de er nogen oprørssvin. Så jeg venter jer her med høretyven. Er klar, hvor mange oprør, når høretyven er dræbt? Please give mig penge. Penge. Yes. Yes. Okay, musikken begynder her. Er det et flat dæk, det skal forestille det der? Hvad er det for noget sus-ass noget? Du skal kraftedme ikke sige godmorgen til mig. Sig mig engang. Jeg kan ikke lade være med at bemærke, at du er en mand af lidt ældre. Jeg har hørt dronningen, hun smugler våben. Hvad? Er du okay? Nu handler det lige om dig, okay? Date of birth. Hvor gammel er det lige, du er? Du er 52, okay? Hvad var det nu? Der var en 52-årig smugler i omløb, okay? Okay! Lille smule sus, my guy, men lad os nu se, hvor det her det fører hen, okay? My guy. Det bliver en fornøjelse, det her. Oh my god, jeg glæder mig til at tjekke din cargo. Alright, du har noget gødning med, du har toilet med, køleskab med, komfur med, radioaktive materialer og sæbe. Arthur, det kommer til at blive en vaskeægte fornøjelse at tjekke din last igennem, det kan jeg lige så godt sige, fordi at min papir viser en 52-årig smugler i omløb. Du er 52, hvilket jo, man kan sige, det er lidt uheldigt for dig. Ellers så er det heldigt for mig. Det må vi jo så lige finde ud af, Arthur. Jeg tjekker i hvert fald lige tingene af her. Og så vil jeg i hvert fald lige give dig en chance for at forsvare dig selv. Når jeg finder ud af, at din cargo list, den stemmer fuldstændig overens. Det var sadens. Den stemmer fuldstændig overens, faktisk. Det var satans, Arthur. Okay. Men ved du hvad? I'm not quite done. Lad os lige tage nogle samples her. Vi tager bare nogle samples. Er der ingen grund til at tage dem ud? Okay, helt sikkert. Men jeg tager bare lige nogle smagsprøver her. You never know, Arthur. Okay, det er bare nogle smagsprøver, ikke også? Det er ikke noget særligt. Det er bare lige for at se, om der måske skulle være et eller andet her i. Jeg har faktisk brug for en kniv. Lad os lige prøve at tjekke køleskabet her, Arthur. Okay. Arthur, nu åbner jeg køleskab nummer 2. Er der noget, du vil fortælle mig? Okay. Et komfur, Arthur. Det er bare sjovt, fordi du minder mig ikke om typen, der laver mad. Okay. Heldigt. Sæb. Nå for pokker. Forsejlet sæb. Er det virkelig behov for forsejl sæb? Gik min økse nu til? Hvad fanden i helvede? Så er du heldig, Arthur. Det var min sanden. Sæb. Har du haft dårlig mave for tiden, Arthur? Arthur, det kan da ikke hvad fanden sker der? Jeg ved, der er en 52-årig smugler i omløb. Hvad fanden? Jeg er desperat brug for en kniv til at åbne det der lort. Satan, er han kørt hjem endnu, ham her? Bare lige blive siddende, Arthur. 2 sekunder. Jeg er desperat brug for en kniv til det der lort her. En kniv, og hvad var det andet, jeg lige har smadret? Koben? Nej, det har jeg her. En kniv og en økse. Jamen, jeg har faktisk en ekstra økse, jeg allerede har købt. Og så skal jeg have, vi køber en commando knife, bare fordi det er sejt. Det var en mega god handel. Så har vi fandme et stykke commando knife her, det er jeg bare klar på. Den her, den kan sætte med skære nogle store fede sæk op. Arthur! Ikke tving mig til at gøre det her. Sidste chance, Arthur. Fortæl mig! Du smugler ting. Hvad fanden?
Hvad fanden? Altså, han er clean jo. Altså, Arthur er helt seriøst clean. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg ved, at han er en 52-årig smugler i omløb, men han er clean. Altså, han er clean. Hvad fanden gør jeg så? Jeg sværger, manden han er clean. Men hvad? Smugglers. En af vores informanter har fundet ud af, at der er en... en smugler på 52 år, som smugler ting ind i landet. Åh! Oh! The symbol of the snake. Åh, oh, Arthur. Åh, oh, Arthur, hvor var det dog ærgerligt, at jeg lige skulle afsløre. Hvad er det her for noget? Drugs. Please take this money and let me pass. $420 bribe. 420. Selvfølgelig er det 420, han gav bribe. Kender jeg referencen? Helt sikkert. Er det $420 værd at lade være med at stikke dine øjenæbler ud? Probably not, Arthur. Probably not. Hvorfor jeg gør det? Fordi du er en smuglersvin, Arthur. That's why. Arthur, jeg tror godt, vi begge to ved, hvor det her det bærer hen af. Jeg tror godt, vi begge to ved, hvor det her det bærer hen af, okay? Hvis du bare lige holder øjnene godt og grundigt på min commando knife, så skal jeg nok lige fortælle dig, hvordan jeg snitter dig. Om det bliver vertikalt eller horisontalt, du får filetstrimler lavet ud af din krop, mand. Sølle korpus. Kan du se den her? Høtyven! Det er noget serious shit, mand. Og dig? Du er arresteret, min fine ven. Dumme smuglersvin. Jeg sagde det jo, 52 år. I kan ikke nar mig. Okay? Jeg kan heller ikke bestikkes. Leave me alone. No problem. Will do. Vi snakker lige ved. Alright. Jeg har $19 til mit navn. Den er ikke nem. Men til gengæld, så får vi gode monies her ved at... Vi fandt en smugler. Dumme svin, mand. Alright. Jamen, det var sgu en god dags arbejde. Vi behøvede ikke engang at affyre vores våben her i kontrolposten. Der var kun lige det der oprør. Der var lige ved at gå lidt galt, men ellers så klarede vi den. Alrighty. En ny dag. It's a new day. I går, da sagde generalsekretæren, at han underskrev Act of Universal Work. Okay. Der er job, som vi ikke længere har brug for i landet. Okay, så det vil sige, nu er der en ny slags ting. Hold da op. Okay, hvad sker der her? List of unnecessary professions. Der er simpelthen underskrevet en ny lov. Okay. Og det vil sige, at de skal have et gyldigt arbejdsvisum, når de kommer ind i landet, okay? Men vi tillader ikke artister, lærere og journalister. Okay. Damage control. Som en del af grænsetrafikundersøgelsen, som staten har lavet, så skal grænsevagter tjekke de tekniske konditioner af biler. Men det skal noteres, at hvis bilen er i dårlig stand, så er det ikke nok til at nægte adgang, men vi skal stadigvæk tjekke det. Vi mistænker, at en kører kommer ind her. Hans registreringsnummer er 52PT, en der er 42 år, og en der kører i en grå bil. Puh, ja, der er mange ting at huske nu. Alrighty, jeg tager bare min trusty hørtyve frem, og så tror jeg, vi er klar til det her. Smukt. Den allerførste bil, der kommer her, den er grå. Allerførste bil, der kommer, den er grå. We found contraband and a large amount of paint in one car. Altså rigtig meget maling. Jeg sværger, hvis det er maling, du kører med, så tror jeg da godt, jeg ved, hvad der kommer til at ske her. Hvad med nummerpladen? Okay. Jamen, spændende. Men grå biler er der jo selvfølgelig mange af, så det er jo lidt svært. Han har bare luggage med. Han er fra Kingdom of Akai.
Men luggage er vel ikke gods. Så det må han vel godt. Okay. Det er gyldigt indtil den 26. april, 2. september, januar, februar, marts. Det er gyldigt til i morgen. Date of experiment september, okay. Så alt ser egentlig fint ud her. Han er, han er journalist. No can do. Entry regulations, baby. Han er journalist, og vi vil ikke have det pisse ind i vores land. Han skal ikke dokumentere, hvor skidt det står til, mand. Flad dæk, vinduer, lys, manglende sidespejl, kofanger, bodywork. Han har sgu ikke nogen sidespejl på hans bil. Er vi enige om det? Han har sgu ikke nogen sidespejl på hans bil. Han mangler også en baglygt. Han mangler også en baglygt. Hvad fanden er det her for noget? Så hvis vi siger mirrors og en lygte. Er vi ikke enige om det? Gemmer du noget hernede, du ikke skal gemme? For så må du gerne lige sige det højt nu, så jeg er fri for at gennemsøge alt dit shit, mand. Luggage, luggage, luggage. Hvad har du herover? Dumme møgsvin. Jeg tæller 5 luggage. Medmindre du har noget herover også. Det har du ikke. Hvorfor tæller jeg 5 luggage? Du har da 6. Har jeg gjort noget forkert her? Eller er det, fordi vi har fundet et smuglersvin? Et kæmpe smuglersvin. Jeg kan fortælle dig allerede nu, du kommer ikke ind i landet, fordi du er journalist. Men det er jeg lidt ligeglad med. Lige nu der vil jeg faktisk hellere bare grave en lille smule i, hvad du har med her. Du har nogle flotte sko med. Nogle skjorter og noget. Okay. Fint nok. Okay, fint nok. Der er du heldig, kunne man sige. Hvad er der her i? Hæ? Hvad er der her i? Hæ? Ikke en skid. Jo. Okay. Men fair nok, fair nok. Jamen jeg tænker da at jeg tænker ikke at du er et dumt smuglersvin, men men du kommer ikke forbi her. Okay? Fordi vi skal ikke have nogen journalister lukket ind i landet. Vi skal, hvad er det du laver herovre? Står du og pisser, eller hvad laver du? Hmm? Ja, dig. Tak skal du have, kammerat. Nu fatter du lige noget. Ellers så tager jeg den her commando knife, og så udøver jeg kraften med kyllingefilet på dig. Okay, jamen tak for det. Inspection is finished, okay. Og der er noget med din bil her, som vi lige har dokumenteret. Det er ikke årsag til at komme ind. Men der er entry regulations, og det er simpelthen, at vi ikke vil have nogen journalister ind i landet. Så denied, desværre. Der begynder virkelig at være sygt mange ting, man skal holde styr på nu. Jeg er bange for, at... jeg kan nok lige smadre din bil, sorry. Altså, der er nok mange ting at holde styr på lige nu. Jeg håber godt, vi har styr på det hele. Men under alle omstændigheder, journalister er et no-go i diktaturet. Jeg er godt nok spændt på den her. Det lykkes kraftedme. Hold kæft hvor sejt. Det lykkes. Jeg havde glemt. Nå, han havde jo 5 luggage. Og han havde skrevet 6, ikke? Så jeg havde glemt at tjekke cargo-listen af. Men jeg fik også forkert i Broken Lights. Og Missing Mirrors. Nå, der var jo 2 sidespejle, der var væk. Begge sidespejle manglede, så det skulle være 2. Og var der 2 lygter, der var i stykker? Det kan jeg så ikke huske. Åh, men jeg blev heldigvis reddet af, at den generelle beslutning var korrekt. Fordi at han skulle jo tydeligvis ikke igennem. Så der bliver jeg reddet. Men til den næste her, der bliver man nødt til at tage høretiven frem. Altså, du sover? Alt det vodka, du drikker han, mand. Okay, vi bliver heldigvis reddet af, at han skulle ikke igennem under alle omstændigheder. Hvad så der? Here you go, everything. Hvorfor fortæller du mig, at everything is alright? Det skal jeg nok lige vurdere her.
Jemeljan Igonin. I det mindste har du ikke noget gods med. Det sætter jeg pris på. Udløber i juli og i maj. Januar, februar, marts, april, maj. Okay, så alt er godt. Hvad med billedet? Checks out. Vra, det er det sgu en easy peasy hurtig omgang. Alt ser faktisk ganske godt ud. Jeg tjekker bare lige hurtigt din bils tilstand her. Du har, du har dæk, du har sidespejl. Du har lygter. Jamen, alt ser faktisk ganske godt ud ved dig her. Altså, du ligner godt nok en, der bare har alt i orden her, min fine herre. Jeg vil faktisk ikke tage meget mere af din tid. Jeg tror heller ikke, der er nogen grund til det. Det ser sgu meget fint ud. Ja. Eller hvad? Skal vi lige tjekke nummerpladen? Nummerpladen eller ikke? Alright, Ray, jeg tror faktisk bare, at vi lige tager en lynhurtig omgang med dig her, fordi at jeg kan ikke se, hvorfor du ikke skulle have lov til at komme ind. I lige måde, rigtig god dag. Det var fandme en hurtig en, den der, og jeg tror faktisk, jeg nailer den. Men vi har også en god kø herovre, så vi skal lige have lidt tempo på her. Og vi nailer bare den der 100%. Det var fandme en god, hurtig, clean. Kæft, det er sådan, der skal køre, så tjener vi mange penge. Også fordi vi har brugt alle vores penge på den her bad boy her. Kan vi så lige høre tunen frem, fordi det bliver dominans. Okay, han lyder sygt skummel, ham der. Altså sådan virkelig skummel. What? Den nye lov er en tragedie. De har fået børn til at arbejde i en min. Jeg skal hen og redde børnene i minen. Ellers så bliver det en katastrofe. Luk mig igennem hurtigt. Hvor er det sjovt, fordi folk der gerne vil lukkes igennem hurtigt, det er ofte en lille smule sus. Jonas Volk. Eller skulle jeg sige Jonas Volk. Name, surname doesn't check out. Hvad med passport number? Wow, okay. Passport number doesn't check out. Hvad med expiration date? Er den helt... Wow! Dude, hvad er der ikke galt med dig? Dit navn, din udløbsdato, dit pasnummer. Altså, er fotoet overhovedet dig? Jesus. Cargo list, har du noget med? Nej. Men altså, er du sindssyg? Der er jo ikke noget, som er rigtigt ved dig indtil videre. Jeg tjekker lige dine lygter. Din sidespejl og sådan lidt af hvert her om alt er godt. Bare lige fordi det skal vi ifølge den nye lovgivning. Og det ser sådan set fint ud af det hele, men jeg er meget skeptisk over for, hvad det er, du har så travlt for. Fordi at alt dit paperwork er lort. Altså dit paperwork er lort. Du har ingenting med. Hvilket er sådan lidt weird i sig selv. Hvorfor har du ikke noget med så stor en bil? Men du har ikke valgt at bruge det pladsen til noget som helst. Men alle dine papirer er fake. Alt er lort. Hvad er det du gemmer? Og hvorfor har du så travlt? Og hvor sidder motoren på sådan en spand her? Prøv at høre, jeg bliver nødt til lige at bede dig om at komme ud i hvert fald. Altså det er som minimum. Jeg er ikke tryg ved det her. Der er et eller andet helt galt. Der er et eller andet helt galt her. Hvad er det du gemmer for mig? What are you hiding? Hvad er det du gemmer for mig? Prøv at høre. Under alle omstændigheder kommer du ikke igennem på grund af dårligt papirarbejde. Men der er faktisk ikke så meget andet jeg lige kan buste dig for. Men du kommer i hvert fald ikke igennem, okay? Der er ikke noget i dine papirer, som stemmer overens med virkeligheden, okay? Og hvis du har et problem, så stikker den her kommando knife lige op i røven til dig. Det tænker jeg nok. Det plejer for folk til at gå. Thank you. Der er også en quest derovre, vi kan tage. Tænker jeg nok. Møgsvin. Dit kommunistsvin. På grund af dig, så er min familie kun lige i live. Wow, der er simpelthen nogle trusler her. Super duper. Endnu en perfekt inspektion. Ingen fejl. Jeg glemte faktisk at tjekke nummerpladen på den bil der, hvis jeg lige skal være ærlig.
Wow, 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 hvad fanden laver han? What the fuck? What the, wow. Jeg skulle lige sige, hvad fanden kørte han bare igennem? Hvad fanden sker der? Oh my god. Han kørte bare igennem, mand. Jeg skulle lige at tjekke hans nummerplade, og så kørte han bare igennem. Oh shit, man. Kom her. Hvad fanden sker der for det? Det kommer altid som et chok, når det sker, for jeg er sådan lidt... Jeg prøvede lige at få øje på hans nummerplade. Lukkede døren lige, fordi jeg kørte den ind i en klip. Okay, kom her, din dumme flygtning. Hvad fanden tror du, det her det er, mand? Tror du, det er GTA? Du kommer til at fortryde det her, makker. I'm just saying, du kommer til at fortryde det her. Hold nu kæft, du kommer til at fortryde det her. Og flygt fra politiet. Grænsepolitiet endda. Wow, jeg kan ikke huske, hvornår det nogensinde har været en god idé, men... Held og lykke med det i hvert fald. Held og lykke med det. Amen gud. Kom bare du. Kom her. Så, nu har jeg dig. Jeg er en bedre kører, end du er. Indse det nu bare, jeg er en bedre kører, end du er. Oh shit. Jeg er næsten lige så god kører, som du er. For helvede, mand. Jeg skal lige op i fart igen her. Altså han, er der nitro i hans bil? For jeg føler lidt, jeg har svært ved at... Kom så. Ja, kom så. Jamen for helvede, han har fart på. Men nu tager vi ham. Vi kører fugleflugt. Lige linje hen over vejen. Så, boy. What's up, boy? Presser ham her. Wow. Op på siden af ham. Kom så. Pres ham. Nemlig. Oh my god, man. Den er sygt svær at skubbe til den der kæmpe vogn, han har, man. Altså, jeg overvejer, om jeg skal trække et våben eller et eller andet, og bare begynde at plukke hans dæk eller et eller andet. Hvad fanden sker der? Jeg bliver nødt til at prøve at komme på en inderside af ham, og så skubbe ham ud i klipperne. Et eller andet. Her måske. Er det her en mulighed? Der er tre. Oh my god. Det er da en hæsblæsende chase, det her. Hvad fanden sker der? Han nægter at give op. Han kører røvhurtigt. Jeg fik ramt ham. Ja. Nej, hvad? What? Jeg rammer det der gamle karosseri, men han går fri. Åh, mixtape ud af 2024. Karosseri, han går fri. Johnny G. Karosseri, Johnny G. Det har aldrig sådan rimet før. Rosseri, Johnny G. Sindssygt. Vildt nyt mixtape, der er på vej. Men det hjælper selvfølgelig ikke med ham her. Jeg synes vildt og unfair, at jeg blev ramt, men han ikke gjorde. Jeg synes da, jeg havde skubbet ham helt ind til siden. Han begynder at køre langsomt nu, eller er det bare mig? Jeg tror, vi fik ham. Hvis ikke du stopper den bil lige mother fucking nu, man, så bliver det værst for dig selv. I'm making a big mistake. Okay, prøv her, jeg kunne have blæst dit hoved af, man. Jesus Christ. Hvad fanden sker der her? Kunne jeg måske bede dig om at lige flytte dig bare lige en bitte smule? Har du et problem eller hvad? Just fuck. Jeg håber du kan fatte det. Wow, what the fuck? Folk er omkring, man. Folk er omkring. De er jo psykopater. Amen. Jamen for helvede i satan, de er jo psykopater her omkring folk. De har bunkerpullet min bil, mand. Hvem er det, der er fangen? Hvem er det, der er politiet her? Jeg kan ikke engang få lov til at lukke døren. Jamen. For helvede i satan, mand. Flyt det her lort. Altså. Så er dem der bare bliver med at køre ind i min bil. Hvad fanden er de laver? Vil du stoppe med at skubbe til min bil, mand? Hold kæft, hvor er de nederen. Jesus Christ, man, en omgang. Jeg har sgu da aldrig kendt magen.
til fatsvage mennesker. I det mindste fik vi stoppet møgsvindet, men der skulle lige et enkelt skud til i førsiden. For at få ham til at indse, at det var vist bedst, han stoppede. Ellers så jeg sværger, at jeg var klar til at blæse knoppen af ham. Altså, jeg havde indstillet mig på, at jeg skulle hjem og skrive rapport om, at der var en, der havde fået blæst sit hoved af. What the fucking shit, man? What is going on, man? Say hello to my little friend! Say hello to my little friend! What the fuck are your problem? Oh shit, jeg skal lade. Ej! Holy shit! Hvor er min politibil? Hvad fanden gjorde de af min politibil? Holy shit, man! Jeg sværger, det her spil her. Shotgun ammo. Ja, tak. Jeg sværger, det spil her, man. Hvad fanden sker der? Pure vodka. A pack of cigarettes. Okay. Hvad havde ham her? Jeg vil sige, den her, kitchen knife. Nå, koko. Jeg vil sige, den her gun her, det kan godt være, armoren er dyr, men hold kæft, den skærer igennem folk. Hold nu ferie, mand. Jeg tog lige 4 på en gang der. Fordi jeg har den her, så hello to my little friend. Hold nu kæft, mand. Det er vildt den måde, de sådan har lavet det på. Man bliver altid chokeret hver gang, at altså, hvad sker der for min bil, den blev bollet helt herhen? Min stakkels bil, mand, den får godt nogle tæv. Så, jamen, vi prøver igen. For satan, det er ikke nemt at komme hjem der. Men vi prøver igen. Fuck, jeg fik bare skrællet dem fra hinanden. Den er sindssyg, den der SMG. Er du wimmer, mand? Den gør nogle onde ting ved folk. Alright. Man skal godt nok altid være forberedt på, at der kommer nogle møgsvin. Ej, prøv at se, der er nu min grænsebom ødelagt, fordi det er en eller anden idiot. Simpelthen lige har valgt, at han skulle blæse igennem her. Vil du lige fikse bilen, eller hvad? Tak skal du have. Den, altså, den mangler stadigvæk en dør, det ved jeg ikke, om du har set. Altså, hvad? No repair. Hvad fanden er bilen så? Er det bare at reset den? Sådan der. Alright. Jeg tror også, det er den sidste for dagen, det her. Så lad os lige lukke den igennem. Og så synes jeg fandme også, vi har gjort det godt i dag. Det synes jeg altså. Okay. Hvad? Okay. Hvad så, dit møgsvin? Ja, ja. Hold nu lige en kæft. Jeg har haft en lang dag. Jeg er ligeglad med din historie. Jeg har haft en virkelig lang dag, okay? Jeg har haft en virkelig lang dag. Jeg sætter pris på, at du bare lige holder din kæft. Bare lige et øjeblik. Altså, jeg har haft en så lang dag. Jeg har haft en rigtig lang dag, okay? Så hvis du bare lige... Lad os tjekke lige din bil her. Du har en sidespejl. Du har bomber. Du har lygter. Du har ikke nogen flade dæk. Det ser godt ud. Jeg satte mig godt nok haft en lang dag. Og jeg magter simpelthen ikke, hvis du skal til at skabe dig. Jeg tjekker lige din cargo list, okay? Okay. Og hvad er det, du påstår, du har med? Ja, jamen det ser fint ud. Det ser bare fint ud. Er du egentlig fra, du er fra Arkadistan? Med alt tals, det ser fint ud. Det ser rigtig fint ud, det hele. Jeg kan ikke se, hvorfor at jeg skulle være mistænksom egentlig. Jeg synes, det ser rigtig flot ud. Men bare lige for at være helt sikker, så laver vi bare et rutinetjek her. Bare fordi jeg har haft en lang dag, og... Altså, jeg vil nødig... lave endnu en fejl her, så... Jeg tjekker bare lige for en god ordens skyld, men jeg tror på dig. Ja. Alright. Sorry, jeg har bare haft en lang dag. Og jeg tror 100% på dig. Jeg tror ikke på, at du er kriminel eller noget. Men ja, du må også bare lige forstå, at jeg har haft en lang, lang dag. Og jeg magter bare ikke mere nu. Rigtig lang dag. Så jeg synes, det ser godt ud. Der er sgu ikke rigtig noget at komme efter her. Nej.
It's fine. Var der nogle ting, vi skulle være opmærksom på? Nej, det ser sgu fint ud, du. Kom du bare igennem. Jeg kan ikke lige se, hvad der skulle være galt her. Helt sikkert, at have en god dag også til dig. Øretyven står og venter på dig, hvis du beslutter dig for at blive kriminel på et eller andet tidspunkt. Perfect inspection. Fedt. It's time to go to bed and chill out. Sæt mig, været en lang dag. Mange bad boys. Men vi gjorde det. Tusind tak, fordi I har set den her video, ladies and gentlemen. Jeg sætter virkelig pris på det. Jeg håber, I vil like. Og så ses vi i den næste Border Control video, hvor vi skal opretholde sikkerheden ved grænsekontrolposten. For der er kun en, der kan gøre det, som jeg gør. Og det er mig. Like videoen.